Egeskov Slot her på Sydfyn er et af de mest slående eksempler på en dansk herregård, der har fået et helt nyt liv i de sidste 50 år. Vi står her på Veteranbilmuseet på Egeskov Slot, som på mange måder indvarsler en ny tid for herregårdene. Egeskov var et af de første steder til at åbne parken og indrette museum her, og på den måde begynde at modtage besøgende og træde ind i det, vi kalder oplevelsesøkonomien. Ja, oplevelser er der masser af på Egeskov Slot. Hvert år besøger over 200.000 gæster stedet, der har aktiviteter for store og små året rundt. Men der er langt fra treetop climbing og moderne segways til det liv, der i århundrede udspillede sig på herregårdene. Fra 1400-tallet og frem var de over 700 danske herregårde en dominerende økonomisk, politisk og kulturel magt i samfundet. De var ejet af nogle af de mest magtfulde danske adelsfamilier, og de var rammen om deres storslåede og ære til ekstravagante liv og levned. Men den lange historie får en brat afslutning. 1919 er et skelsættende år i herregårdens historie. Folketinget vedtog den såkaldte lensafløsning, som fjernede de allersidste privilegier på herregårdene. Samtidig ramte en økonomisk krise i landet, som gjorde det svært for landbrugene, og mange valgte at sælge deres herregårde eller flytte fra de store, upraktiske huse. De tomme bygninger stod tilbage, nogen forfaldt, nogen blev endda revet ned. Man havde en fornemmelse af, at herregårdens tid var forbi. Men sådan skulle det heldigvis ikke gå. Hør blot, hvad magasinet Turisten skrev 10 år efter i 1929. Nutidens forhold levnede imidlertid ikke de store gamle slotte gode kår. Udviklingen har på en måde gjort dem overflødige. Men de må ikke forsvinde. De hører med til det danske landskab, og de er en del af folkets liv. Derfor bør de bevares, så længe det er muligt. At opretholde dem blot som minder vil sikkert vise sig ugørligt, og man må derfor hilse det med glæde, at det i flere tilfælde har været muligt at bevare dem som hjem for nyttebringende institutioner. En del herregårde blev indrettet til museer i tidens løb, men vi har også eksempler på herregårde, som er blevet indrettet som sådan noget som safaripark for eksempel, eller skovbørnehaver, naturformidlingscentre, eksempler på skoler, plejehjem, hospitaler, kommunekontor sågar. Og så har vi en stor gruppe af herregårde, som er blevet indrettet til hoteller, konferencecenter, som for eksempel Hindsgavl, som vi står foran her. Hindsgavl opførte 1784 og fungerer i dag som et moderne selskabs- og konferencehotel. Hovedbygningen, hvor vi befinder os nu, har restaurant og selskabslokaler og indrettet i en tidstypisk stil fra slutningen af 1700-tallet. Her i hovedbygningen er der også det, man kalder slotsværelser, som er indrettet i sådan en romantisk stil. I de gamle stalle har man så indrettet moderne værelser i sådan en mere rå og moderne stil. Først og fremmest er det jo et historisk sted. For eksempel var det jo her, Frederik den 6. opholdt sig, mens han tabte Norge til Sverige i 1814. Men derudover er det jo en herregård af den rigtige slags, med en stor, flot hovedbygning, en stor, herskabelig park med en fantastisk beliggenhed herned til Lillebælt. Og det er måske netop fordi, at herregården er bygget til de her til at behage og til at imponere gæster, at de er så utrolig velegnede til at blive anvendt som hoteller eller til at holde møder i dag. Det her hus, det er vores families, ikke? Gro, prøv at høre. Det her hus, det er mit. Siden 1990'erne er danskernes interesse for herregårde vokset. Det skyldes blandt andet, at populærkulturen har været flittig til at bruge herregårdene som en scene for drama og romantik. Og nå ja, bagekonkurrencer, som her på Vinderslev Holm. Måske netop fordi, at de er fortidige og repræsenterer en dansk kulturarv, så er de også noget, vi gerne vil beskytte og bevare. Og så finder man på alle de her nye aktiviteter for at bringe noget liv ind i bygningerne. Spørgsmålet melder sig måske, om det hele er blevet bare lidt for kulørt. Er der monstro en gammel herremand eller to, der vender sig en omgang i graven over aktiviteterne på Egeskov her i det 21. århundrede? Uanset hvad, så har Egeskov fat i den lange ende.
Det, der er løst rigtig godt på Egeskov, det er at skabe en familieudflugt, som er for hele familien. Der er jagtstuen og veteranbiler for herrerne. Der er smukke interiører, møbler for damerne. En pragtfuld park og smukke blomster. Og så er der labyrinten og treetop climbing for børnene med fuld knald på. Der er dem, der vil mene, at det er en civilisering. Men det er folk, der mener, at historie altid og kun skal være alvorlig. Hvis folk kommer herud, og familien har en god oplevelse, det er også kulturarv.